Hej derude, folkens, og velkommen til en Hell of Charles. Det er noget nyt på kanalen. Velkommen til første episode. Hvis min mic er dårlig, så er det fordi den er dårlig. Fordi at mit andet headset, mit HyperX headset, det er sendt til reparation. Så jeg er tilbage til mit lille Stealth Series headset, og det er ikke den bedste mikrofon. Så I må lige bære over med det, men nyd videoen.